Ja, så er der beskeder. Alexander, du har en besked. Der er mafia klokken 7:30 i spisesalen. Hvor mafia, Alexander? Mafia? Er det ikke det samme som tyv? Jo. Action! Hvad har du at sige til dit forsvar, hva'? Din krabat. Jakseri! Kan stearin brænde? Det ved jeg ikke. Lad os prøve. Ja. Halleluja. Mafia! Halleluja. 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 Det kan vi bare klippe fra. Halleluja. Halleluja. Nej, det skal ikke. Og du skal bare sidde sådan og være klog. Og være klog. Ja, så skal du bare løse. Et ur! Kameraman. Hvad har du at sige til dit forsvar, hva'? Din krabat. Hvad har du at sige til dit forsvar? Jeg er steril! Din krabat. Kan stearin brænde? Vi prøver. Skal jeg så skrige? Ja. Jeg kender ikke teksten. Nej. Du skal bare sige grinding up, banging og spise, på et eller andet. Og Mathilde, du kan godt lide os lidt.